Hej, det er Jesper fra jesperbørsted.com. Jeg håber, du har det godt. Har du nogensinde tænkt over, at lige meget hvad i alverden du gør i dit liv, så er det dit ansvar at sørge for at skabe resultater. Det er dit ansvar at sørge for at komme i mål. Og en ting, som der også er dit ansvar, det er at sørge for, at du bliver opfattet lige præcis, som du gerne vil opfattes. Meget ofte så oplever jeg, at rigtig mange mennesker, de vil rigtig gerne opfattes som smilende og udadvendte og imødekommende og alle de her positive ting. Det kan være til jobsamtaler eller på kundemøder eller relationer. Men de bliver bare ikke opfattet sådan. Måske kan det være, fordi de siger, at de er smilende og udadvendte og imødekommende, og så rynker de på brynene og har mundvigen nedad og lægger armene over kors. I don't know. Men det der er min pointe her, det er bare lige meget hvad du gør og hvordan du vender og drejer det, så er det altid dit ansvar at sørge for, at du bliver opfattet lige præcis, som du gerne vil. Så hvis du skal ud og skabe relationer til andre mennesker, arbejder med salg, eller du skal opnå noget, så kan det godt være, at du sidder på et kundemøde med korslagte arme, og du er verdens sødeste ven, veninde, kæreste, eller svoger, eller svigerdatter, eller hvad fanden ved jeg. Problemet er bare, at hvis du sidder med armen over kors, så sker der det, at andre mennesker opfatter dig negativt. Sådan er det altid. Så lige meget hvor sød og rar og god du er, så bliver du opfattet på en helt anden måde, end du gerne vil opfattes. Og husk nu, perception is reality. Så lige meget hvad, så er det andre mennesker, den måde de opfatter dig på, der bliver til deres virkelighed. Så du har et helt eget ansvar for, at du bliver opfattet lige præcis, som du gerne vil opfattes. Det er dit ansvar og ingen andres. Og det er der for øvrigt også i alle mulige andre henseender i dit liv, og specielt hvis du har forretning, det samme med salg. Der er mange, der synes, det er svært at sælge. Ah, men jeg har jo sendt en mail, eller jeg har ringet osv. Prøv at høre, så må du sgu ringe igen. Eller så må du gøre noget andet, hvis du ikke får fat på den kunde, du godt vil have fat på. Det er dit ansvar at sørge for at skabe relationerne. Og sørge for også, at du når i mål. Det er ingen andres ansvar, kun dit. Og glem alle de der røvdårlige undskyldninger. Glem det der med, at jeg har prøvet en gang i sidste uge. Hvis du vil det, så bliv ved og bliv ved og bliv ved, til det lykkes. Og du ved godt lige så meget som mig, at det er fucking hårdt arbejde at få succes. Lige meget hvad fanden du vil være. Om du vil være violinist, eller du vil være foredragsholder, eller du vil være en dygtig coach, eller du vil whatever du vil, så er det benhårdt arbejde, men det er dit ansvar. Der kommer ikke nogen og banker på døren og hiver dig op og siger, her har du 20 nye kunder, du må selv kæmpe for det. Og det synes jeg bare, at du skal tænke over. Det tænker jeg over hele tiden, men jeg oplever rigtig mange, som der er reaktive, som der kaster ansvaret fra sig, lige meget hvad. Det er heller ikke alle mulige andre, der skal slanke sig for dig. Det er ikke alle mulige andre, der skal betale dine regninger, det er dig selv. Det er heller ikke alle mulige andre, der skal spise din sunde kost eller løbeturen for dig, det er dig. Så tag ansvar lige nu og i dag. I love you. Vi ses.